tyk dig. Er du færdig? Hvad sker der? Hvad siger du, zombie? Er han ikke skør? Hvad? Er han ikke skør? Hej, lille skæt. Hej, lille skæt. Du er så smuk. Du er så smuk. Hvad? Se, hvad Raffi laver. Hvad sker der? Han griser. Han griser. Ja, han gæsser. Så Raff. Er det hyggeligt? Prøv at se, hvor beskidt du er, Tigge. Gæt, hvem der skal i bad. Hvad sker der? Dit svin. Ej, så Raff. Lille skat. Nå.